Wilhelmsson. Kennedy. Og så har vi en svensk spiller, Rosenberg, tror jeg, liggende ind i feltet. Og Ljungberg er henne til dommer Fandl og markerer et eller andet sket. Linjedommeren derovre har set et eller andet. Lad os se, hvad det udvikler sig til det her. Daniel Akker trækker ned mod Rosenberg for ligesom at sige en undskyldning. Spørgsmålet er, hvad de to finder ud af, de to her. Ja, der er altså sket noget, et eller andet. Der kommer et rødt kort, tror jeg, til Daniel Akker. Ja. Det må vi nok konstatere. Udvisning af Daniel Akker for episoden over for Markus Rosenberg og straffespark. Straffespark oven i købet. Så bliver dommeren overfaldet af en tilskuer. Det er ikke godt, det her. Nej, det er meget, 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 meget skidt. Jeg tror, det er Christian Poulsen, der bliver vist ud. Sikke en dramatik, en afslutning her. Lad os lige prøve at se Christian Poulsen med det røde kort her. Han har dømt straffespark. Lad os lige prøve at kigge på billedet. Christian Poulsen er altså udvist. Lad os prøve at se ind på midten af billedet inde ved feltet. Der ser vi episoden, der Christian Poulsen slår knytnæve simpelthen i maven, direkte i maven på Rosenberg. Der kommer knytnæven. Den er god nok. Ingen diskussion. Udvisning af Christian Poulsen, og den er korrekt. Det må vi konstatere. Ja, men det er for dumt. Sådan er faren spiller. Det er skidt. I så god form, som han har været for sin klub. Og lave sådan noget lort. Og nu er der konference blandt de fire dommere, om de vil være med til det her ovenpå en tilskuer, der løber ind og forsøger at overfalde den tyske dommer Fandl. En skandaløs afslutning på en meget dramatisk match. Der kommer det røde kort. Der ser vi tilskueren komme ind. Gravgaard får bremset ham. Fuldstændig sindssygt det her. Ja, det er godt, Michael Gravgaard. Parken i København. Det er heller ikke nødvendigt. Kampen er slut. Danmark taber. De er dømt som tabere.